Hej og velkommen til Apple Gaming. Se, at der er gratis kill til Apple der. Free kill! Nej, okay, det gad han ikke. Så hvad kan jeg så prøve at tænke på? What? Nå, det kommer lige pludselig. Okay. Problems in the house. Tjekker de 2 steder. GG. Timo, hvad fanden er det? I skal nå det. Nej, fuck. Nå, men altså, så er der en bot, der gerne vil. Au. Bang, alt. Bang, en gang til alt. Bang, hej. Don't kill me. I'm a little boy. Bange for, at de kommer bagfra nu. Fordi de kunne godt lide at smække mit old. Run it, boom, boom, nani, nani, nani. Run it, boom, boom, nani, nani, happy. GG. KS for the win, man. Nej, KS. Jeg var slet ikke med til det. Det var KS. What er det? Massivino. Haha. Nej. Hashtag away. What? Det var lidt. More inflated chaos and die. We would have steel time. Nej. Jeg ved ikke, om I hørte mig, men hvis I hørte mig, så hej. Og det her er Apple Gaming. Og det er boom, nani, happy. Der er kill. Og det er boom, nani, happy. Der er kill. Endnu en gang. Support 4-3. GG, my friends. Support is only. And tower. For han kører stilen i dag, var. Så de skriver noget. De skriver ikke noget, jeg skriver cover, fordi jeg er overpowered. Men det var lidt det der med. Get your team. Get your fresh. Get your fresh. Nej, hvis jeg ikke havde ramt det der, ikke? Så er jeg sådan. Skal vi ikke lige der? Jeg har ramt ham ikke? Jo. Det er stilt der. Han får simpelthen 2 kills. Timo, den der ikke? Ku. Nej, jeg kan ikke sige det der. Men. Kom nu, Timo! I ser min hånd koncentreret der på fuck Timo op lige lidt. Den flyvende fresh. Når jeg siger, jeg er support. Jeg er ikke midlaner. Og jeg er helt klart ikke solo kører og support. Okay. Du skal ikke gå væk fra mig, Ramos, lige der, ikke? Der må du godt gå væk. Den der, ikke? Det var godt W for win. Der skulle man. Det der skulle. Ligesom W's for sidst. Det var sådan lidt. Think so. I think you should W. Kiss. Nej.
Ronny Red Bull, Nani Haffy. Det der ikke, det var så meget Abos-kill. Det der ikke, det var Abo for kill. Og hun gør det igen, mine damer og herrer. Eller ikke igen, men hun gør det simpelthen, mine damer og herrer. Nu siger jeg igen, fordi hun gjorde det også lidt før, hvor det var hernede. Han står der, og hun rammer der. Fordi overpowered er hun jo. Og den der, det skal rammes. Så jeg gør, så den der, det kan jeg. Nej, nu skal jeg være med flavor. Nani Haffy. Og det nani Haffy. Ej, jeg skal bare lige sammen, jeg kan, fordi jeg har techno. Tag min interne. Martin! Stolt! Ja. Nej, jeg har ikke. Hej. Martin, don't! Oh my god. Noob! Ja! Fuck! Nej. Skal ikke smide den? Det må gerne. Nu ikke. Skulle ikke have det fucking nej. Lige meget. Ligegyldigt. Vigtig vide ligegyldig info. Eller hvordan det nu er. Nej. Men jeg vil gerne sætte det der. Fordi jeg vil gerne have noget. Nej, okay. Okay, I bet little fresh. Okay, stop. Gør det lidt dramatisk, det her ved at læse chat. Ja, on way. Okay, skråstreg. All. Noobs. Okay, det kan man ikke. Nø, Ramos top. Op, står der så godt nok, men altså, meget 0. Ramos er ikke kommet safe here med friend, er det? Nej, men altså, jeg har en fish i hængende. Ramos, save me. Jeg gad ikke at save me. Au. Nej. Så older han for det. Ramos, hej Ramos. Fordi jeg kan. Nej, fik jeg ikke fish? Oh my god, der var til fish. Noob! Nej, den kan styre. Noob! Jeg har 4 kill. Jeg skriver det ikke. 3 kill. 3 kill. Lige der. Ej, det er lidt ondt. Lige der. Hvor? Der. How I a noob. Who I'm a noob. No case this time, please. Nej, ærligt, jeg synes det er lidt for sjovt. See, I give it to you. Næh. Fuck. Slut. Flash. Skulle have gemt den her gang. Nej, okay, hej. Nej. Eller hvor burde jeg have vidst det der? Helt ærligt. Nej, hvor er dum.
Jeg burde have vidst det.